gevaldigt ked altså. Jeg tror ikke, han ville få problemer med at komme ned. Altså, han kan altid. Han bliver så træt af at rende sådan her, tror jeg. Nu kan jeg i hvert fald få af. Jeg kan ikke lide det, ser jeg her. Jeg kan ikke lide det,